Velkommen til ABC Wakeboard Tutorial, hvor vi i dag skal se nærmere på tricket backmob. Før du giver dig i kast med en backmob, så er det vigtigt, at du har styr på at lave en god half cab roll, da en backmob nemlig er en half cab roll med en ekstra 180. Når du skærer hen mod kickeren, så skal du egentlig ikke have et hårdt skær. Kør stille og roligt hen mod den, og begynd at rotere, når du rammer kickeren. Så snart du sætter af på kickeren, så skal du lave handlepasset bag ryggen på dig, og resten vil ske meget naturligt, at du bliver trukket rundt. Sørg for at have åbne øjne, for at du kan spotte landingen i det her trick. Tak fordi du så med i ABC Wakeboard Tutorial.